med. Så kører du klar. Og Lotte må banke jer op. Der kan også finde nogen, der ser det fede. Sådan en hel række. Men de er jo så meget af start. Det er rigtig mange, jeg vil aldrig have det. Nej, det vil jeg gerne. Jeg vil simpelthen ikke have dem, fordi de er så sart, som de er. Det er ligesom, jeg vil heller ikke have det. Varmt eller for koldt. Det er ikke også, men sådan en skinnemarsen, der skal det jo være endnu. Ja, det er bare Nu skal vi lige sige til, at vi ikke kan lide op. Det er, at man starter på banen med et rigtig tillæg, går i gang, kommer hen til først vender, bum, stopper den. Han har det fint med at gå alene. Han står i sin computer eller i et skrivebord. Så når jeg beder på en skætter, så ligger han så over i hjørnet. Så ligger han op en masse små søde hvide. Så vender jeg mig rundt en gang, men så får han lige en lille godbid inden den 4.